Hej og velkommen til den her video. I den her video her, der vil vi spille Pet Simulator. Og jeg har en huge Helrock, eller det er faktisk ikke min. Jeg har fået lov til at låne den af en af mine venner. Og så her kan vi faktisk bare se mine pets. Og mit navn det er... Jeg hedder... Her er mit navn. Jeg skal lige hurtigt flytte. Her er mit navn. Ja, så nu er det lige nogen, der ringer til min lillebror. Han skal lige klappe kaj. Jeg lukker min telefon ned. Godt. Og så, I kan faktisk bare adde mig. Hvis der er nogen, der har en huge eller et eller andet, som der ikke spiller spillet mere, så vil jeg virkelig gerne have den. Så kan I bare gifte mig den til mig, hvis I vil. Fordi min lillebror, han spiller det også virkelig meget. Han går efter at få en huge. Så jeg kan lige forklare jer, hvordan man vil gerne have 75. Ej, det vil han ikke. Bare rolig. Så går vi herind. Trykker vi ned på gift. Her. Jeg skal lige trykke. Og så kan du faktisk... Eller I kan faktisk bare sende en til os. Her. Så trykker man på send. Og så trykker man her. Enter Roblox username. Skriver I så. CHRILSLS 213. Og så gør man sådan her. Og jeg må virkelig også gerne give mig sådan en gode Q-pets. Og så skriver jeg bare. Hej. Chris. Jeg håber at du bliver glad. Hvis I vil skrive det her, så kan I bare gøre det. Og så må jeg faktisk gøre det til mig nogle gode cubits. Og så kan jeg faktisk bare lige gøre sådan her. That's message isn't invalid. Så jeg kan faktisk bare slette message der. Altså, jeg behøver overhovedet ikke nogen diamonds. Eller for at gøre det, så skal man faktisk select det pet her. Og så den der. Eller den der. Eller... Nej, okay. Her. Nå, men altså, min lillebror, han får også et godt pet, som jeg ikke giver ham for min. Så går jeg herind. Så trader jeg ham. Den her. Rainbow. Kan det godt være den var 2? Nå, kan det godt være sådan en der? En af de der grønne? Nå, men tak for den her video, alle sammen.